vi har et kæmpestort valgkampagne-team op i Nordjylland, og jeg glæder mig simpelthen så meget til at komme ud og komme i gang med de 40 gode mennesker. Så glæder jeg mig rigtig meget til at møde alle de folk, alle de bæredygtige iværksættere, der kommer til vores store pola, vores store politiske laboratorier. Der er en kæmpe underskov af bæredygtige folk og virksomheder op i Nordjylland. Og så glæder jeg mig faktisk til at sidde og diskutere politik sammen med de andre spidskandidater. Vi har folk som Rasmus Prehn og Thyre Frank og Torsten Schack og rigtig, rigtig dygtige folk. Og jeg glæder mig simpelthen til at snakke med dem i alle mulige sammenhænge.